Velkommen til det her webinar, det her online foredrag om et lille uddrag af vores vandreferier, Victors Farmors vandreferier. Jeg hedder Gudik Holm Plus. Jeg er produkt- og udviklingsdirektør i Victors Farmor, og jeg er en stor vandreentusiast. Jeg har designet flere af vores vandreferier. Jeg har ledet ret mange af vores vandreferier. Så har jeg en forkærlighed for alle de steder, der er væk fra turismens hovedstrøg, som man som populært siger, ud til provinserne og videre væk derfra, i stedet for at koncentrere sig om hovedstederne og hvad der lige ligger i nærheden af det. Så når vi udvikler nye vandreture, det gør vi hele tiden sådan set, så kigger vi først og fremmest i, ikke i hvor det er lettest at komme hen med en flyver, uden at skulle skifte eller mellemlande, men faktisk næsten nærmere omvendt, hvor er der ikke så mange i forvejen, hvor får vi noget lidt mere uspoleret natur, eller noget nyt og spændende, noget vi kan overraske jer med. Så vi har en del vandreferier på programmet lige nu. Nogle er genganger, der kommer år efter år, og nogle kommer, har et par afgange, og så er der ikke til mere, og så glider de ud i sandet igen, bliver måske genintroduceret en anden gang. Men I kan få det fulde overblik på vores hjemmeside. Vi kan selv sagt på en halv time ikke nå at komme omkring alle vores vandreture. Så vi kommer omkring fire stykker nu her. Men først vil jeg kort fortælle jer lidt om, hvordan vi graduerer sværhedsgraden. Så I ved, om I er godt nok klædt på, eller måske for godt klædt på til den vandretur, I har i kikkerten. Det er enormt svært at finde den helt rette sværhedsgrad til en vandreferie, fordi der er mange faktorer, der spiller ind. Men vi har gjort vores bedste forsøg igennem flere år nu, og vi justerer stadigvæk en vandretur. I kan læse lidt om de tre sværhedsgrader, 1, 2, 3 støvler her. En vandretur kan godt have to støvler, men have nogle sektioner af turen, der svarer til tre, eller nogle sektioner, der selvfølgelig svarer til en, måske endda en enkelt sektion, der svarer til fire støvler, men så forsøger vi altid at beskrive det. Men de faktorer, der spiller ind, er jo ikke bare, hvor langt man går, eller hvor mange timer, men i høj grad også på hvilket underlag, og hvor smal er stien, hvor stejlt er det, hvor stejlt er det nedad, det er endnu sværere end at gå opad, og så videre. Vi har så gradueret dem, og så ydermere har vi to, kan vi sige, underkategorier af vores vandreferie. Vi har dem, der bare hedder vandreferie. Det er altid med maks 16 deltagere eller færre. Og så har vi dem, vi kalder kultur og vandring. Og kultur og vandring er op til maks 20, og det kan også være maks 14, 16, 18, 19. Men forskellen er, at på kultur og vandring, der er der mindre vandring og lige dele kulturdage og måske transportdage og så videre. Hvorimod på vandreferierne er der lagt så meget vandring ind, at hoveddelen af ferien går med vandring. Det er ikke fordi de ferier, der bare hedder vandreferier, de ikke indeholder kultur. Det gør de bestemt også, og det er noget, vi tilsigter hele tiden at få tid til os at opleve og smage og indsnuse og have tid til at dykke ned i den kultur, vi er havnet i. Det handler ikke bare om at komme hurtigst fra A til Z, men i høj grad også om at sanse der, hvor vi er. Vi går for eksempel af Grus Veje, som her, Levarda, som her i Madeira, på Madeira, som Anders kommer ind på lige om lidt. Vi prøver at finde nogle alsidige spisesteder, så vidt muligt, til jer, så I ikke skal have kylling og ris hver dag, som man måske får nogle steder i verden, hvis ikke man ligesom gør en indsats ud af, at det skal være lidt mere alsidigt. Vi forsøger altså at gøre rejsen alsidig for jer, også ved den her mindre rejsegruppe, altså en dansk rejseleder, og typisk også en lokal guide, og så altså maks 16 deltagere på de her rene vandreferier. Det var lidt en introduktion til, hvad vandretur er hos os. Lige om lidt giver jeg ordet til Anders, der vil fortælle om en af de vandreferier, vi har, der har to støvlers sværhedsgrad. Inden da vil jeg lige slå fast noget af det, som er meget vigtigt at understrege. Man går aldrig med sin fulde bagage på vores vandreferie. Man går med en dagtursrygsæk, måske et par vandrestave, og så de ting, man har brug for i vandretursrygsækken, som jeg kommer ind på til sidst. Så hovedbagagen, den er der taget hånd om. Den bliver enten der, hvor vi bor, eller bliver transporteret med biler eller bus eller så videre til næste overnatningssted.
Men nu vil jeg egentlig give ordet til Anders, som vil fortælle om Madeira. Hej, jeg hedder Anders, og Gudik har bedt mig om at komme og fortælle lidt om Madeira, som jeg var så heldig at besøge her for ikke så frygtelig lang tid siden. Og lad os lige slå fast først, hvor Madeira ligger henne. Der skal vi langt ud i Atlanterhavet. Det er en portugisisk ø, som ligger et godt stykke ude i Atlanterhavet, så vi er langt væk fra fastlands Europa, og det er også en helt anden verden, vi kommer ud til. Madeira er en lille ø, men den har en kæmpe variation af natur, og det er jo det, der gør den så fantastisk til lige præcis vandreture. Prøv bare at se sådan et billede som det her. Det er en halvø, der stikker ud i den østlige ende af øen. Kommer man ind midt på øen, så er det sådan nogle landskaber som dem her, man går igennem. Og prøv at lægge mærke til den der vandingskanal, der løber langs med stien. Det er det, der hedder en lavada. Og en lavada, det er et kæmpe netværk af vandingskanaler, man har lavet på Madeira for at kanalisere alt det regnvand, der falder på nordkysten ned på sydkysten, hvor der falder langt mindre vand, og det er der, hvor de fleste folk de bor, og der, hvor de fleste har deres marker og dyrker, blandt andet bananer og en masse andre eksotiske frugter. Så derfor har man brug for det vand. Og de fleste af de vandreture, vi har, der går vi faktisk langs med de her lavadaer. Derfor kalder man det også lavada-vandringer. Og det betyder, at vi går på de stier, som oprindeligt var lavet til at vedligeholde de her lavadaer ved. Og det gør, at der ikke er ret meget stigninger, fordi en lavada falder typisk mindre end 1%. Så det betyder, at så længe vi går langs med en lavada, så vil der ikke være ret mange stigninger, hverken op eller ned. Så nogle steder går vi i tørre landskaber, nogle steder er det bjerglandskaber, ligesom her. Andre steder der går vi gennem skove. Her går vi også langs med en lavada, men der er nogle enkelte afstikkere, hvor vi går op ad nogle sidestier, som for eksempel denne her. Og der er vi væk fra lavadaerne. Og der vil være lidt flere stigninger. Der er også nogle enkelte steder med trapper, men underlaget bliver ikke ret meget mere ujævnt, end det man ser på det her billede. Det her det er en ret lang omvej, man kan vælge at tage, hvis man har lyst til det. Den er omkring 3 km frem og tilbage. Man kommer tilbage til lavadastien igen. Man kan også lade være og bare blive på hovedstien. Men det er altså værd at tage den her omvej også, fordi man kommer rigtig, rigtig højt op og kan kigge ud over nordkysten. Og her får I sådan et billede af, hvor dramatisk naturen faktisk er på Madeira. Altså, vi taler en lille bitte ø, men den har altså 3 bjerge på omkring 1800 meter. Og det gør, at du har den her meget, meget dramatiske natur. Andre dele af øen, der går vi gennem landbrugsområder, hvor man dyrker en masse forskellige eksotiske frugter, som for eksempel her. Det er utrolig frodigt hele året rundt. Der er blomster hele året rundt. Julestjerner blandt andet ser man rigtig, rigtig meget hernede, og de vokser frit i naturen. Og når man har den her frodighed, så gør det jo også, at man har en masse fantastiske frugter. Faktisk generelt, så spiser man rigtig, rigtig godt på Madeira. På de her ture, der spiser vi middagene ude på lokale restauranter i de byer, vi bor i. Vi bor i 2 forskellige byer dernede, og der går vi ud og spiser om aftenen på forskellige lokale restauranter for at smage det lokale køkken, som også indeholder blandt andet fisk og grillspyd og en lang række andre lækkerier, og så de her fantastiske frugter. Frugter smager bare så godt på Madeira. En dag der tager vi faktisk hjem til en privat familie, der bor ude i bjergene, og spiser frokost ude hos dem, hvor de skal op med rigtig, rigtig lækker grillmad. Og det er sjovt at se. Det er ikke et sted, hvor turister kommer normalt. Altså, vi er faktisk de eneste, der får lov til at komme hjem til dem, og det er fordi, vi kender dem. Så det er rigtig hyggeligt at sidde ude i deres have, ude mellem bjergene, og så spise grillmad sammen med dem. Når man ikke vandrer, så bor vi 4 nætter i Funchal, og så 3 nætter i en by, der hedder Machico, en lille by. Det her det er Funchal, man ser på billedet her, og det er hovedbyen på Madeira. Og det er en rigtig, rigtig hyggelig og rigtig, rigtig flot by, som også i sig selv er værd at udforske og kigge nærmere på. Der er nogle rigtig, rigtig smukke portugisiske kirker på øen. Masser af små pladser, masser af restauranter, masser af små caféer, hyggelig havneområde osv. Så det er en super base, når vi har været ude at gå i bjergene, eller hvor det er, vi går hen, og så komme tilbage til Funchal og hygge sig der om aftenen. Det er den perfekte afslutning på en rigtig, rigtig god vandredag. Så Madeira, fantastisk lille ø, super vandretur, kæmpe variation af natur. Det er til at have med at gøre. Det er en 2-støvels vandretur, netop fordi vi går rigtig meget på de her lavadaer. Og så er det bare nogle rigtig, rigtig hyggelige byer, vi bor i også. Så super godt bud på en eksotisk vandretur, ikke så frygtelig langt fra fastlands Europa. Tak for det, Anders. Spændende.
Fra Madeira skal vi til et andet portugisisk, kan jeg ikke sige, men tidligere portugisisk, nu selvstændig stat, Kap Verdeøerne, men hvor de taler portugisisk. Vi skal, som I kan se på kortet her, helt ned til længere ned end de kanariske øer. Vi skal 500 meter vest ud fra Senegals kyst, fra Vestafrikas kyst, til et lille ørige bestående af 10 hovedøer og en masse mindre skær. Dem kan I se her. Og den nordvestlige del af Kap Verde øriget, det er der, hvor vores vandretur den foregår. De fleste forbinder Kap Verde måske med badeferie, og det er over på Boa Vista og Sal i den østlige del. Der kommer vi slet ikke på vores rejse til Kap Verde. Det er jo altså vulkanske hotspot-øer, og Boa Vista og Sal, de er meget mere eroderet, meget ældre, og der, hvor vi går, er meget yngre, og dermed er det kuperet, frodigt, ligner noget fra alle mulige andre lande, man ikke kan forestille sig ligger herud fra Vestafrikas kyst. Jeg har selv ledet den her rejse og glæder mig meget til at komme tilbage en dag. Mine drenge er lidt større, så jeg kan tage afsted på sådan en tur af den her længde. For at kunne komme til Kap Verde, så kræver det altså, at vi overnatter i Lissabon både på ud- og hjemrejsen, og det får vi det bedste ud af. Vi kan ikke komme derned hurtigere eller nemmere, og det må vi bare acceptere, når vi bor i et lille land som Danmark, hvor vi er nødt til at indfinde os med de rutefly, der kan få os herned til et sted, hvor der egentlig ikke kommer så mange besøgende, fordi vi skal til São Vicente og Santo Antão. Der kommer ikke særlig mange gæster hernede, så vi har det ret meget for os selv, når vi vandrer herude. Jeg har lige prøvet at lægge Kap Verdeøerne ind over Danmark, så I har en fornemmelse af, over hvor stort et areal de er, og det er jo ganske småt, så de to oppe i venstre hjørne i Nordvestjylland, jamen det er de to øer, vi skal færdes på. Den mindste af dem, São Vicente, er noget større end Samsø eller Læsø, og den største, Santo Antão, hvor vi har 6 vandringer, er omtrent samme størrelse som Bornholm, hvis nok lidt større. Så har I en idé om omfanget. Vi begynder vores rejse efter en overnatning i Lissabon i den kulturelle hovedstad, kan vi næsten godt kalde det, Mindelo, hvor Cesária Évora, eller Évora, hun kommer fra. Det er kvinden, der er på billedet til venstre. Hun har vundet en Grammy for bedste album inden for verdensmusik for længe siden. Og musikken, den fylder musik, og teater fylder meget. Vi skal ind og se et guitaratelier i byen, og vi fornemmer musikken, forhåbentlig også en aften, hvor vi er ude at spise her i byen, hvor vi alt har 4 nætter på turen, 3 i begyndelsen og 1 til slut. Det er en by fyldt af musik og farver. Det er på øen São Vicente, hvor der er sandstrande. Vi har mulighed for at komme ud og bade og slappe af sidst på rejsen. I starten af rejsen, der tager vi ud og hjælper med at indsamle plastik en af dagene. Jeg vil sige, vi er på en dagsudflugt, hvor en del af udflugten går med, at vi hjælper med at indsamle plastik. Fordi vi kan vise nok så mange idylliske billeder fra mange af de destinationer, vi har rejser til verden over. Men sandheden er jo desværre ofte, at verdenshavene flyder over med plastik. Så når man vender blikket væk fra kameralinsen, så er billedet nogle gange en anden. Vi støtter hermed et projekt og et initiativ, der foregår her på den del af øen São Vicente, hvor vi først er ude og indsamle plastik langs stranden på en dejlig dag ved havet. Og sidenhen tager vi et sted hen og ser, hvordan det så bliver genanvendt til blandt andet armbånd og andre ting af lokale, der bruger plastikken. Efter nogle dage i Mindelo, så tager vi båden fra Samsø til Bornholm, så tager vi båden en times tid over til Santo Antão, som er en meget smuk ø. Her kan vi se fra sejlturen. Og herover der er der anlagt rigtig flotte stier i sin tid. Det har været et rigtig vigtigt sted for den her trekantshandel mellem Sydamerika og Europa og Afrika, eller den måde, man fragtede tingene rundt i sin tid. Det får I meget mere indblik i, når vores rejseleder fortæller om det, men det gør blandt andet også, at der er rigtig gode stier flere stederne, når vi går på Santo Antão. Det kan I også se her. Men det er en træstøvlestur, det her. Det er altså den højeste sværhedsgrad af det, vi tilbyder i Victors Farmor. Og det vil sige, det er en rejse, hvor I skal
have gode knæ. I skal om muligt træne op til den, så I er godt forberedte. Og så skal I være forberedt på, at der også er passager, hvor der ikke er så god en sti, som der er her. Vi går også ret langt på den her tur. Så for at være helt sikker på, om det er en tur, I har lyst til, så hellere spørg en gang for meget, en gang for lidt, hvis der er et eller andet, I er i tvivl om. Men vi får nogle fede udsigter, og vi har det som sagt meget for os selv, det her lille fiskersamfund. En meget fattig nation, men det er enormt trygt at færdes herude på Santo Antão. Og som aftenen, når man er ude at spise, hvis man vil videre ud og have en drink, inden man rammer hotellet, så er det helt trygt her på Santo Antão. Her er lidt andre billeder fra nogle af vandringerne på Kap Verde. Jeg synes, de er meget alsidige, de 6 vandringer, vi har på Santo Antão. Jeg husker fra min rejse derned, at man fint kunne adskille dagene fra hinanden, fordi det var så anderledes. Der er en hel dag blandt andet langs kysten, hvor vi går 21 km langs kysten. Vi var heldige at så se havskildpadder nede i vandet. Og hvor man på en sektion, hvor det stiger, der har man Via Dolorosa, der har vi de her forskellige stationer på vej mod Golgata, indlejret i små symboler, som man så derude går en gang om året for at markere påsken. Her er et andet rigtig flot billede fra den tur, jeg selv ledede. Og så kan jeg også tilføje, at vi spiser godt på Kap Verde. Det er friskt, og det er vestafrikansk selvfølgelig inspireret i forhold til de rodfrugter og grøntsager, vi spiser. Og så er det selvfølgelig rigtig meget fisk. Det er sundt, og det er nærende. Så vil jeg også sige, at det er igen en lille gruppe. Vi er maks 16, når vi er på Kap Verde. Vi har en dygtig dansk rejseleder, en dygtig lokal guide. Der er tid til at flexe lidt. Har man brug for en hviledag, en pause, men gruppen skal videre, så prøver vi at finde ud af det. Kan man få et lift med bagagetransporten, og måske gå gruppen i møde? Kan man gå sin egne veje, mens gruppen går lidt højere oppe? Jamen, så prøver vi at finde ud af det, for der er en god normering, når vi rejser i så lille en gruppe. Og vi har været på Santo Antão med vandregrupper i mange år efterhånden, så vi har god erfaring. Her var vi hos vores guides kærestes bar i en lille by, der hedder Chardi Grecia, hvor vi også overnatter på rejsen. Det hele er meget småt, meget petit. De tager godt imod danskere dernede, fordi når de hører, vi er danskere, så kommer flere af dem i tanke om, at Børnefonden, som de kalder den, var hernede, hjalp med forskellige projekter. En skole, der blev bygget, jeg mener, det faktisk var i den her by, hvor der kom 2 mænd hen til os og sagde, men det var jo den her skole, som Børnefonden rejste penge til, som jeg nu er lærer i. Og et andet sted var der en kvinde, der havde fået vinduer til sit hus, sit utætte hus. Der er altid en vind herude, som blæser, som gør en brise, kan man sige, som gør, at det trak meget. Og så blev man enormt stolt som dansker, at lille Danmark har kunne hjælpe så langt væk fra hvor vi selv er. Det er fra min rejse igen et af de her fantastiske steder. Faktisk den dag, vi går langs kysten, når nu begynder vi at nærme os Ponta do Sol. Prøv at se de fantastiske bjerge og terrasser bagved. Det er meget, meget flot. Det var altså en af vores 3-stjåles ture. Nu vil jeg give ordet til Lene Brøndum, som vil fortælle om 2 af de rejser, vi kalder kultur og vandring, som har 1 støvle i sværhedsgrad, og som altså også indeholder lige dele kulturelle highlights og oplevelser, som der er lette vandringer. Så Lene, ordet er dit. Hej, og tak fordi I kigger med. Mit navn er Lene Brøndum. Jeg er rejseguide for Victors farmor, og I får lige en hilsen fra mig her i mit køkken i Montone Umbrien, hvor jeg bor. På 7 år bor jeg hernede med min familie. Der tæller min søn Benjamin på 15, og min datter Natasha på 22. Og så en masse hunde. Jeg vil fortælle lidt om de ture, jeg har hernede til Italien. Den første tur er den til Umbrien, kultur og vandring i Umbrien. Og
det, der er meget specielt, kan man sige, når jeg nu laver de her ture, det er selvfølgelig, at jeg bor her fast. Når man bor i et land og i et område, så kender man det selvfølgelig godt, rigtig godt endda. Og da jeg skulle lave rejsen herned og sad og skulle idéudvikle lidt på den, så tænkte jeg, at det, jeg må skulle have med, det må være det, jeg viser familie og venner, når de kommer på besøg nede ved os. Altså alt det, hvor man kommer tæt på og får glæde af de mange venner og bekendte, jeg har i området. Venskaber, som jo efterhånden er en 7 år gamle, og som derfor kan være med til at give noget helt særligt til turene. Når vi rejser rundt i Umbrien, så er det med udgangspunkt i Montone, en lille middelalderlandsby, hvor jeg jo bor her. Og byen har 700 indbyggere, den er lille bitte, og er tilbage fra omkring år 1000. Den historie skal I nok få, når I kommer herned. Montone er udgangspunktet, og herfra der skal vi ud og selvfølgelig opleve noget af den fantastiske natur, som Umbrien har at byde på. Det er ikke uden grund, at regionen bliver kaldt Italiens grønne hjerte. Vi har skov, masser af skov. Vi har bjerge i området her, cirka op til 1 kilometers højde. Ikke at vi skal gå derop hele vejen, men vi skal derud og se på dem og opleve dem. Vi har masser af bakker, dale, brusende floder. Vi har Tiberen, der løber igennem. Den skal vi selvfølgelig også lige en smut ned omkring. Og i det hele taget, så er der noget specielt ved den vilde natur hernede. Umbrien er stor på størrelse med Sjælland, men der bor ikke ret mange mennesker. Vi er omkring lige under 900.000 indbyggere, så der er god plads til alle, og der er heldigvis god plads til naturen. Så den skal vi selvfølgelig ud og opleve. Så skal vi møde nogle af de mennesker, der holder af. Vi skal ned forbi den lokale slagter. Det er der, hvor jeg selv køber mit kød. Hører lidt om hans produktion, møde hans familie, og han laver også mad til os. Og Monique mor Karla, hun laver en dessert, det plejer hun at gøre. Så skal vi ned til ostemanden, hvor jeg også køber min ost selv. Vi skal ud og besøge en af mine gode veninder, som laver vin. Valeria, fantastisk pige med ben i næsen, og det er ikke nemt det her med at lave vin, skulle jeg hilse at sige. Og for den sags skyld heller ikke oste. Så vi skal høre lidt om, hvad det vil sige at være producent hernede, hvor man laver alt, som man gjorde førhen. Umbrien er sådan lidt groft sat op. Vi plejer at sige, at vi er så langt bagud, at vi nærmest er foran. Men det er arbejde som mennesker, man skal ud og lære at kende her. Så skal vi selvfølgelig ud og besøge nogle af de byer, der er hernede. Vi skal blandt andet til Perugia, som er hovedbyen. Der bor plus minus 170.000 mennesker. Mange af dem er studerende, der ligger et stort universitet. Og det er en smuk by med masser af kultur og også en lille smule shoppingmuligheder, hvis man er til den slags. Og ellers er der et meget smukt museum. Der er også mulighed for at komme forbi. Så skal vi selvfølgelig også ud og opleve nogle ting lidt uden for byerne. Vi skal blandt andet ud på et meget specielt kloster, Montalabat, det hedder det. Det er et gammelt benediktinerkloster, og et af de absolut mest velholdte i hele Italien. Faktisk er det så velholdt, at man har brugt selve klosteret som filmkulisse i en del film og også nogle tv-serier. Der skal vi ud og mødes med Antonio, som er forvalter. Og før ham var det hans far, der var forvalter, og før ham igen var det hans farfar. Så selvom hverken Antonio eller hans far eller farfar har været benediktiner munke, så kender han stedet utrolig godt. Der skal vi også ud. Der skal vi på markedet. Vi skal ud der, hvor italienerne selv køber deres grøntsager, hvor de finder deres tøj, i hvert fald noget af det. Hvor man kan finde, hvad hedder det, nu vil jeg sige helt forkert, hvor man kan finde fisk, pålæg, oste, alt mellem himmel og jord. Der skal vi selvfølgelig også forbi. Vi skal også ud og spise. Selvfølgelig skal vi det. Og det er på de restauranter, vi går på, når vi selv tager ud og spiser. For det er de bedste steder, og der skal I selvfølgelig med hen. I kommer også med hjem til mig i mit hus, møder ungerne og måske et par hundene, og så spiser vi sammen hos mig. Derudover skal vi på trøffeljagt. Vi skal med Alessio og Lila, som hans hund hedder, ud og finde trøfler, jordens diamanter. Og meget, meget andet. Vi får travlt, men jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer rundt i mit Umbrien.
Hvis nogen af jer så efterfølgende, eller måske først, tænker, hvad kan Line ellers byde på hernede, så vil jeg sige, at Sicilien er en fantastisk region. Og boede jeg ikke i Umbrien, så boede jeg simpelthen nok på Sicilien. Det er en helt anderledes oplevelse end Umbrien. Sicilien er et mix af kulturer. Det har alle dage været et smeltet i arabisk kultur, græsk kultur, afrikansk, ikke bare mellemøstlig, men også fra Asien er man kommet til, men også nordfra. Så det er et smeltet i af indtryk, bygningsstile og maden også, for den sags skyld, er markant anderledes, end den er hjemme hos mig i Umbrien. Så på Sicilien er min tur også båret op af de bekendtskaber, jeg har dernede. Vi skal blandt andet besøge Sandro, som er en gudsbenådet ostemager. Vi skal forbi Olaf, som på trods af, at navnet lyder vældig nordisk, så er han ærke-siciliansk. Det er bare, fordi hans mor elsker vikinger, at hun har givet ham det navn. Olaf laver fantastisk vin. Der skal vi selvfølgelig forbi og høre om hans vinproduktion og smagvinen. Så skal vi besøge et brødrepar, Ezio og Stefano. Og de er en del af en familie, der dyrker pistagenødder. Det er en helt speciel afgrøde og et meget specielt arbejde. Og det skal vi selvfølgelig ud og se og høre om. Og må ikke også, at deres mor og hendes søster laver noget mad til os. Det er jeg ret sikker på, at de gør. Når man er på Sicilien, så skal man selvfølgelig også opleve nogle af byerne. Og vi skal til Catania, som er hovedbyen på østkysten. Fantastisk by. Masser af smukke, gamle bygninger. Ligger lige ud til havet. Fantastisk udsigt. Vi skal også til Siracusa, hvor vi går ud på den gamle bydel. Det er en halvø. Ortigia hedder den. Og der skal vi selvfølgelig rundt og kigge, og vi skal på fiskemarkedet. Det er nogle specielle byer. Det er nogle... Ja, det er svært at forklare, men der er en varme dernede, der er en oprigtighed. Og så er det selvfølgelig sicilianer, så de råber og hujer og hejer. Men det kan noget dernede. Så skal vi selvfølgelig også ud og opleve naturen. Vi skal ud og gå i Pantalica, et smukt naturreservat. Kæmpestort, hvor der mødes tre brusende floder hedder det, undskyld. Og de her området herude er fuld af dyreliv, fugleliv og masser af spændende planter. På den tur, der har vi Marco med, som er naturguide dernede og ved en masse om alle de her planter, vi kommer forbi. Og han skal nok tegne og forklare til den store guldmedalje. Så skal vi selvfølgelig på Etna. Når man er på østkysten, så er Etna et must. Men vi tager altså ikke den normale turistversion af Etna. Vi går derop. Det er ikke en lang tur, 6 kilometer. Men den er smuk, og den er anderledes. Og indtil videre har jeg ikke oplevet, at vi ikke har kunnet få alle med op. Det er ikke en voldsom stigning, men det selvfølgelig går lidt op. Ikke? Men når man er der, så er det det hele værd. Det er en smuk tur, 6 kilometer i alt, som sagt. Og når man står derop og kigger op mod det store hovedkrater, så får man altså en ærefrygt for de kræfter, der er på spil. Når vi er der, så skal vi selvfølgelig også snakke lidt om græske legender, fordi rigtig mange af de historier, vi kender fra for eksempel Iliaden, stammer faktisk fra Sicilien, som jo tilbage i tiden var græsk koloni. Faktisk er det på Sicilien, at myten om kyklopen blev skabt. Det skal I nok få meget mere at vide om, når vi ses på Sicilien. Sicilien er selvfølgelig også masser af mad. Mad. Den skal vi også smage på. Og agriturismen, vi bor på, laver forrygende mad til os hele ugen. Men ellers så håber jeg, at vi ses i Italien. Umbrien eller Sicilien, eller hvem ved, måske ses vi begge steder. Hej. Tusind tak, Line. Det lyder spændende, og jeg håber også, I synes, det kunne være tillokkende at tage med Lene til Italien, til Umbrien eller til Sicilien. Lene, hun har også gang i andre vandredestinationer, som hun er i gang med at designe for os, så vi kan tage med Lene til andre steder af Italien.
Her til sidst, så vil jeg lige komme ind på nogle af de ting, jeg synes, det er essentielt at have med i sin dagtursrygsæk, når vi vandrer, næsten uanset hvor vi er. En varm trøje, for eksempel en flis, måske også en windbreaker, en tynd vindjakke. Når vi kommer i bjergene og kommer op over en højderyg eller i et pas, så er det koldere, så er det godt med noget, der kan bryde vinden. En drybag eller meget tæt pose, men helst en drybag, fordi kommer der et ordentligt regnskyld, og I har noget dyrt kameraudstyr eller en mobiltelefon eller noget, der ikke må blive vådt. Eller er vi på vandretur i Jordan, og der kommer en blæst, der tager ørkensandet helt små fine korn ind i jeres kameralinse, så er det godt at have det pakket godt ind i sådan en drybag, der er helt hermetisk lukket inde. Selvfølgelig er fodtøjet enormt vigtigt. Have vandrestøvler eller vandresko, men ikke bare løbesko, kondisko. Og det er simpelthen ikke det, der er beregnet til vandring. De er beregnet til at løbe. Det er en helt anden måde, du sætter foden på. Når du vandrer, så træder du med hælen først, i modsætning til når du løber. Og det er det, en vandrestøvle eller en vandresko, den er lavet til. Så I skal simpelthen ud og investere i nogle gode støvler eller nogle gode vandresko. Lidt afhængig af, hvor svær en tur det er. Er vi på Kap Verde, vil jeg sige vandrestøvler. Uldtøj. Gerne merino uld. Det er simpelthen så lækkert at gå i, og I kan gå i det samme tøj flere dage. I kan hænge det ud og lufte det. Så sparer I også at have en t-shirt eller en skjorte med til hver dag, turen varer. Sådan noget merino uld, det er jo selvrensende, og det kan I have på flere dage, uden at det kan lugtes. Og det transporterer sveden rigtig godt. Vandrestave kan jeg anbefale. Prøv det af, lån nogen, det kan være, I kan låne guidance eller rejselederens en af dagene, hvis ikke I har taget nogen med. Det aflaster rigtig godt i ledene, fordi når vi går på vandreturene, så går vi jo mere, end vi er vant til herhjemme, og flere dage i streg, end vi er vant til herhjemme. Selvom man er vant til at gå en god tur i skoven om søndagen, jamen så går vi jo dag efter dag, og i enten i højere højder eller i varmere luft, det vil sige, man bliver mere udmattet, og der er vandrestavene altså med til at aflaste 10-20 op til 25% i blandt andet knæene, så man simpelthen holder længere. Så det kan jeg anbefale. Måske en termokande eller en termokop, så kan I spørge på, eller vores rejseleder, eller I kan spørge på restauranten om morgenen ved morgenbuffeten, om I må tage noget kaffe med. En alt mulig kniv, eller hvad kalder vi, en multikniv eller en lommekniv. Og så har jeg skrevet prik, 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 prik. Det afhænger jo også af, hvilken rejse I deltager på. Men kig under de praktiske oplysninger for jeres rejsemål, så har vi typisk en lidt mere udførlig pakkeliste til jeres rejse. Snacks må I altså heller ikke undervurdere igen, fordi vi går længere, det er varmere osv., så I skal hele tiden sørge for at holde jer både hydreret, men også have sukkerniveauet oppe, så tag alle de snacks og chokoladebarer, alle dem, I synes er syndige at spise, når I er hjemme i Danmark, tag dem med derned og supplere med noget, I køber derned, og sørg for at hele tiden have noget, I glæder jer til at spise i ny og næ, mens I går og imellem hovedmåltiderne. Se, det var, hvad vi kunne nå på omkring en halv time omkring vandreferier hos Victors farmor. Hvis I har nogle spørgsmål, så må I så gerne skrive dem til os. I må ringe til os, I må møde os på de messer, vi kommer rundt på i landet. I kan abonnere på vores nyhedsbrev, så I også altid får nys om de nyeste vandreture, når de er klar. Der er hele tiden nogen på vej. Jeg håber, I har nydt det her foredrag. Tak fordi I lyttede med.